Halløj og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen ind og klare de her challenges. Jeg er ikke regnet med at der kommer challenges i dag, fordi det, ja, det er ikke torsdag, hvor de plejer at komme. Men der er simpelthen det her secret skin, som hold da kæft, han er stor. Altså det er jo helt vildt det der. Ja, men det der så er med dem, det er nogle challenges, og så kommer de sådan løbende, ligesom weekly, der er ikke nogen prestige. Man får det der backbling undervejs, så får man ham der. Det, jeg ved ikke om det er rigtigt det her, men jeg har læst på Twitter, at selv folk der ikke har battle pass, at de faktisk har adgang til at skin lige nu. Jeg ved ikke om det er en bug, og jeg ved ikke om det er fikset, når den her video kommer ud. Men det har jeg hørt. Jeg kan ikke teste det, fordi jeg har ikke, eller jeg har battle pass. Og jeg har fået ordentligt på min anden bruger for at tjekke. For det kan også være, hvis det er, at det så er fikset til den tid. I don't know. Men det skal vi prøve her. Og vi skal simpelthen destroy structures med junk rifts. 10 styks. Og structures til bare en væg. Jeg ved ikke om ens egen tæller, så er det ret nemt at klare. Så skal jeg besøge forskellige rift zones i samme match. Og så skal jeg eliminere folk der. Jeg har sat partytids på, for jeg har faktisk regnet med nu, for jeg har spillet med. Han, han ved ikke, jeg ved ikke, hvad han laver. Så det bliver solo. Men han joiner senere. Art on no. Må vi se, nu går vi sådan der. Så går vi ind i det, så må vi se. Og jeg har simpelthen taget The OG Visage op på. Og så han er her grim, og jeg har aldrig brugt ham før, tror jeg. Måske en enkelt gang. Han er vel grim. Og der er en rift zone der, og der, og der, og der. Og tæller loot som en rift zone. Jeg ved ikke, om det gør. Det gør, hvad det gør det. Så går vi lige her og teste. Er det her en rift zone? Det er det nok ikke. Det er en rift zone. Alrighty. Okay, fuck mig. Hvad er for mig? Ved du hvad, jeg tror bare vi gør lige sådan her. Der er en brute, det ved du hvad der gør. Åh nej. Så det vi gør, det er at vi skyder væk. Men bare lige også sådan her. Vi skal nu bare lige glide lidt stille over her. Ja. Så kan vi smule ud med det samme, og så tage mod Greasy. Helt lav roligt. Thank you. Og skal se, der er partage, eller hvad? Nej, det er der ikke. Stille. Er det en lama? Jeg så der noget. Det er sgu da en lama. Nå, men jeg klarer den der nu. Det er løgn. Hvor var den her lama i går? Traps og launchpad. Oh my god. Kan jeg lave den, tror vi? Kan jeg sætte det op først? Nej, virker det ikke mere. Har jeg allerede passet det? Ej, det er uheldigt, hvis det er tilfældet. Ah, okay, det virker. Man skal bare... Okay. Så er der en derovre. Not the time, mate. Okay. Super. Så går vi bare op den her. Ej, nu kan jeg jo ikke. Oh my god. What? Hvorfor har du så meget liv? Oh my god. Ej, det var ellers perfekt mulighed, og så... Ej, hvor irriterende. Nå. Og jeg fik selvfølgelig fuld liv også på grund af targon, ja. Det er ikke godt. Så langt henne, det er irriterende. Ja. Okay, jeg skal søge. Jeg skal bare lande med de der, egentlig. Og bruge junk rift, open keys og armor boxes og få kills. Super. Det er meget lige til. Der er en, der har fået ham her. Altså, kæft, han er stor. Jeg synes, det her skin var stort dengang. Og så se ham der. Men du skal jo stille, mate. Jeg kan jo ikke sammen. Nå, han er stor i hvert fald. Det kan godt være, at jeg skulle genoverveje at lande en retail. Det er muligvis den dårligste, jeg har valgt. Dårligste sted at valgte den. Yes. Og så skal jeg åbne en keys og armor box i samme game også. Det er ikke med de her challenges, det er med de der nye daily challenges ting, der kommer. Som ikke er daily, men... Ja. Og en armor box. Super. Nu skal jeg også åbne tingene, skal jeg lige huske, og ikke bare smadre det. For det tæller ikke.
Han gav mig vokset sig ind. Hold op. Er du noget jungle? Ej, den vil jeg gerne bruge dem der. Åh. Kan du bruge dem i en jungle rift? Først skal jeg have fået et kill med den her. Jeg skyder efter mig. Han må heldigvis ikke så godt. Jeg lutter bare videre. Åh, der er han lige her. Okay. Jeg er her. Jeg er på lobbyen. Det er lidt scrappy det her. Ready. Ja. Sure. Jeg ved godt, jeg havde næsten lige hånden der. Jeg glemte det bare lige. YOLO! Okay. Mister sig lidt skud. Ah, dommer! Den er sgu da lige på, den der. Husk tag. Jeg er lige klar en ekstra challenge her. Okay, det var ikke meget smadret. Jeg mangler én, det er løgn. Jeg mangler én! Oh my god. Jungle Rift. Nej. Hvad? Jeg kan ikke se nogen flere. Jeg forstår ingenting mere. Hvor sidder den her? Så derovre. Nå, det var flest bål. Oh, fuck. Nej, så skød jeg ud over katten. Ej, det er jo selvfølgelig også lige... Ej, det er sådan noget, jeg gør. Ej, oh my god. Den havde jeg ved ikke. Jeg tænkte, at jeg skulle ud fra zonen, så jeg skulle ud til ham, og så... Vi har lige skudt lidt på ham inden, og så skvatter jeg så uheldigvis ud over kanten. Det er selvfølgelig on the hockey, det er det altså. Ej, det var tils mig. Nå, okay. Så vi skal til Greasy. Vi skal til Greasy, og vi skal have den secret battlestar og kæltorkister. Og da kæft, hvor er det en god sang. Synes du ikke, det er en god... Nå, synes du flyver væk, når jeg synger for dig, for fanden, kom tilbage. Synes du ikke, det er en god sang? Nej, okay. Våben. Ja, det er sådan en you hate to see moment. Kæmpe you hate to see moment. Der er noget, der gør sådan her. Under trappen måske? Nope. You have one HP, mate. Men det har han så ikke mere. Jeg ved ikke, om han er der, men jeg klarer en challenge. Nej. Fuck, not here. Dang it. Hvor er jeg skudt for? Der lander uden for Greasy, så på noget laser. Det er så... I don't like it. Så lad være. Så er det timing om... og time ud, kan man sige. Ja. Så må du lade være. Wait. Nå. Man skal altid kigge under trappen. Se, altid under trappen skal man kigge. Get den. To mere. Wait, er der folk her? Der er folk her.
må lige vente med, der skal lige... Fuck, mange steder en, der er mærket. Ja, yeah, lad det være. Og ja, ignorer den der trap der. Den rører virkelig. Sådan der, det var dem. Super. Så skal jeg lige... Var der ikke... Jeg kan også bare taco, selvfølgelig. Det er også det hurtigt. Og der er så sidst... Jeg klarede alle de challenges igen i det her game. Perfekt. Og fuck, du ikke med det. Nej, baby, nej. Nej. Nej, jeg kan få til at virke. You are ruining everything. Wait, what? Hvorfor er der sådan en tryhard, jeg ser noget her? Det dodge han, eller hvad? Fuck out. Ja. Så hest... Nej, jeg havde 150. Oh my god. Katios. Den her rigtig grimme taske, det. Nu må jeg kalde lige til på sig. Også selvom den er rigtig stor. Nå. Ja. Mangler ikke tre? Okay. Sådan. Han er venlig. De er venlige, de der. Der er tre mand hernede, tror jeg. Fire? Okay, det bliver ikke det her game. Så, never mind. Jeg tager bare til Kevin, så. Kevin, jeg kommer og rører ved dig. Det kan han godt lide. Og han elsker sig at blive puffet til. Boink. Det er lidt mere som en snipe, men det virker også. Meteoren. Kan jeg komme? Er der ingen launchpad her? Nope. Altså, man kunne også bare sats og bygge det op. Burde jeg prøve. Og bruge alle mine mats. Jeg kan ikke garantere, at jeg kommer derop. Ved I hvad? YOLO. Åh, super. Don't do it. Jeg er lige ved noget her. Jeg kan lige connect til den der. Tak. Super. Thank you. Det var måske ud. Jeg brugte ret mange match på det. Jeg kan nok gøre det meget bedre. Vi skal op til ham her. Search. Sådan lige. Der er ikke nogen af jer. Åh, for. Super. Jamen, jeg elsker bare, når de lige skyder igen med ens væg. Og ej, oh my god. Det sker så ofte. Det er forskellige. Og svært kan det være. En lama? Ja, den må du godt lande på. Jeg skal sådan en her. Og så må du gerne lige skifte. Og den må du den her også. Skift. Super. Og så mangler en. Du kunne ramme, Flum. Hvad sker der, Flum? Helt ærligt. Tak. What the fuck? Super. Nå, men det var jo ikke alle sammen. Jeg mangler...
Ja, hvad mangler jeg? Et æble, tror jeg. Så skal jeg faktisk have for. Det er jo åndssvagt. Før man lander, så er de jo alle sammen taget, og det eneste andet, jeg kan få, det er et æble. Ej, chili kan jeg få. Rammer lige en gang. Rammer lige en gang. Hallo? Rammer. Rammer. Lige nice. Kom ind. Kan jeg godt lige skifte en chili, den her? Så får han en chili. Og der kommer bruden. Det er løgn. Skift til en chili for helvede da. Jamen jeg sidder her og venter. Det er jo sjovt det her. Skift til en fucking... Tak. Oh my god, det var det pisse. Go, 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 go. Der er sådan her. Ikke have et våben. Hej. Du er venlig, ikke også? Tak. Nej, det er selvfølgelig vildt. To be honest. Okay, super. Det er faktisk meget heldig, at han lige har chok-chok til mig. Jeg havde ikke været tilfreds. Men jeg synes, der stod, at han blev ramt vidt af den der væg der. Og så lige pludselig havde han masser af skjold og alt muligt. Super. Jeg går efter smutter. Det går jeg også. Jeg skal sgu ikke fight mod Mick. Okay, slap af. Ah, okay. Fuck off. Der er en god. Hvorfor fanden laser alle mig så? Oh my god, jeg hader det her spil. Ej, hvor er jeg bare glad, for jeg får det her flotte skin. Hold kæft, det er grimt og stort. Okay, prøv at se. Nej, what? Prøv at se. Okay, det her det føles stort at spille med. Så kigger man bare lige her. Hvor fanden er han? Hvad hedder han? Der. Det er bare dobbelt så stort. Hold da kæft. Nå, men hvad er så den største pickaxe, jeg har nu hver gang? Det må jo være den her. Så. Hold da kæft. Det bliver godt, det her. Lige et sidste game, slutte af på. Ej, jeg er grim. Hold da kæft. Jeg er flot, hva'? Nej. Oh my god. Not after me. Thank you very much. Ew. Okay, og han er selvfølgelig bare liv for days. Ved I hvad, det opsummerer meget godt min dag. Mig liv har han. 19. Løb jeg rundt der med ingenting. Nå. Ja, det er selvfølgelig oppe i bak. Jeg tænkte faktisk lige, han havde ikke set mig. Men så igen. Selvfølgelig har han set mig. Prøv lige at se, hvor stor jeg er, mand. Det skin, det kommer jeg aldrig nogensinde til at bruge. Nu har jeg unlocket det, fordi det er gratis. Men det kommer jeg sgu aldrig til at bruge igen. I hvert fald, det var ikke din bedste dag. Det er jeg godt klar over. Men det handler også bare om, at jeg skulle klare de her challenges. Ikke at de er så særligt svære. Men det er nyt. I like it a lot. Jeg kan godt lide at klare challenges. Det kan jeg faktisk meget bedre lide, end at sådan noget. Try hard i det her spil. I don't know. Men i hvert fald, hvis I kunne lide den her video. Trods at jeg ikke lige spiller så godt, det gør jeg ikke så meget for tiden. Jeg har det med at sætte mig til computeren og spille Fortnite med det samme, uden at varme op, og så bare lukke det igen. Og så er rusten og alle mulige undskyldninger. Ish. I hvert fald, hvis du kunne lide den, så må jeg gerne smide et like og abonnere, og så ses vi bare næste gang. Og så er det jeg lige... Okay, prøv at, nu skal jeg lige... Jeg vil lige se, hvordan han ser ud, han vinker ham her. Nu vil jeg godt sige, at jeg aldrig bruger ham igen. Nu bruger jeg ham lige kort. Emote. Og den hedder der. Hej! Hold da kæft, den er grim.